Hej, velkommen til Klitborg. I denne video vil vi vise jer alle de sikkerhedsmæssige forhold i forhold til, hvis der kommer brand her på Klitborg. Vi vil nu vise et par nødudgange på Klitborg. Her har vi set hovedindgangen. Lad os komme indenfor. Ved siden af trappen har vi en brandslukker. Rundt om på ejendommen vil der være forskellige brandslukker, som vi vil vise undervejs i videoen. Her er en video, som viser, hvordan vores brandslukkere virker. Først tager du slukkeren ned ad væggen, begiver det over til der, hvor det brænder, bryd plumpen og hiv splitten ud. Ret slangen over mod, hvor det brænder, og tryk håndtaget helt i bund. Hvis vi går ovenpå i hovedhuset på første sal, har vi endnu en brandslukker. På højre hånd har vi en nødudgang for dem, der er på første etage, som fører til en brandtrappe, som går uden på bygningen, som I kan se. Ved siden af brandtrappen har vi endnu en nødudgang, som fører ind til køkkenet. Herinde er der endnu en brandslukker, og henne ved vinduet i køkkenet har vi også et brandtæppe, som kan bruges i tilfælde af fedtbrand for eksempel. Hvis du ikke ved, hvordan man bruger et brandtæppe, er der her en video, som viser, hvordan man bruger det. Træk i de blå stropper, fold tæppet ud og pak hænderne ind, og læg forsigtigt tæppet ind over den brændende gryde. Ved siden af hovedhuset har vi annekset. Det er endnu en nødudgang her, som fører ind til annekset, og herinde har vi også yderligere en brandslukker her. I gangen er der også en branddør mere, der fører op til første sal i annekset. På øverste etage er der også nødudgange, som vi vil vise jer her nu. Her er et eksempel på instrukser om, hvordan man forebygger brand. Det er strengt forbudt at have levende lys tændt på nogle af værelserne på Klitborg. Når man kommer op ad trappen på første sal og tager døren på venstre hånd, findes der endnu en brandslukker. I værelset helt for enden vil der være endnu en nødudgang, som vist her gennem vindue. Her demonstreres, hvordan vinduet åbnes, når den skal bruges som nødudgang. I tilfælde af brand på første sal, hvor du bliver tvunget til at bruge nødudgangene ved vinduerne, så går du ud på taget, holder fast ved tagranden og lader lige så stille falde ned på jorden. Og her kan vi se, hvordan man kommer fra det værelse hen til den dør, der er ved trappen. Hvis man tager døren på højre hånd, når man er kommet op ad trappen til første sal, er der endnu en nødgang i værelset for enden. Her kan vi se, hvordan vi gør os klar til at komme ud af denne nødudgang. Åbner hasperne, og så er der den her midterstang, som har to små slags låse, som man trækker ned, som vist på videoen her, og så kan den frigøres, og man kan derefter komme ud. Nede i stueetagen i annekset er der endnu en nødudgang. Hvis du går gennem solstuen, som vist her, er der en dør for enden, som kan bruges i tilfælde af brand. Og her er der et billede af, hvordan det ser ud udefra. Der findes 6 brandalarmer rundt omkring på Klitborg. 2 af dem findes i hovedbygningen, og 4 af dem findes i annekset. Brandalarmen går ikke i gang automatisk, så for at sætte den i gang, skal du smadre glasset ved brandalarmen. Ved brand på Klitborg, hvor som helst på grunden, er samlingsstedet ved basketballbanen ved målet længst væk fra bygningen.